Programserien Kend din fugl produceres i samarbejde med Dansk Ornitologisk Forening og foreningens sønderjyske afdeling DOF Sønderjylland. Har vi storvildt i Danmark og også i Sønderjylland, og kan en fugl også være storvildt? Ja, og i denne udsendelse i serien Kend din fugl skal vi se på Danmark og Nordeuropas største flyvende storvildt, nemlig havørnen. Havørnen har været i Danmark og Europa siden forhistorisk tid, men med fasanens indførelse hos de danske godser og herregårde omkring 1870 blev der erklæret krig mod alt rovtøj, og ravne, glente og ørne blev udryddet i Danmark. Havørnen forsvandt således helt omkring 1910. Med den succesfulde fredning af rovfuglene i 1967 fik rovfuglene en ny chance, og i blandt andet kongen over dem alle, havørnen vendte tilbage først til Sønderjylland. Hvornår og hvordan og hvorfor vendte de store vingefang tilbage? Det vil vi spørge naturekspert Jesper Toft om, og bagefter vil vi se på, hvordan havørnen så klarer sig i den danske natur. Vi siger velkommen til Jesper Toft her på en rigtig regnværsdag, diset dag ved Sønder Hostrup Sø. Hvad fik dig til at lede efter havørnen hernede, her i Sønderjylland i midten af 90'erne? Ja, altså jeg har de sidste 25 år brugt noget af min fritid på at holde øje med de sønderjyske havørne, fordi jeg lige fra barnsben har været generelt fugleinteresseret. Og det her område her, vi er i nu her ved Hostrup Sø, som man kan se bag mig, det er et område, jeg er kommet i, siden jeg var 12, 13, 14 år faktisk. Så det er et område, jeg har fulgt igennem mange år. Men det var en stor ting for de sønderjyske fugleinteresserede, at havørnen begyndte at indvandre her i 90'erne til det første sted i Danmark. Og netop her ved Hostrup Sø, der var det den nu fornyeligt afdøde ornitolog og fugleekspert Torkel Juhl fra Åben Rå, som havde opdaget, at der var et par havørn hernede ved søen. Og nu ved vi, at havørn, de har det med at om aftenen, når det blev mørkt, så flyvede de tilbage til det sted, hvor reden er. Og så holdt vi øje med, hvor de fløj hen, og så fandt vi reden i en skov her i nærheden i januar 1996. Hvor kom de første ørne fra? Jamen, der var en fotograf, som havde fotograferet dem tæt på og kunne se, at det begge var ringmærket, og de kom begge to fra Slesvig-Holsten. Hvordan finder man sådan en rede? Jamen, det gjorde vi jo som sagt ved, at som jeg lige nævnte, at vi holdt øje med, hvor de fløj hen mod aftenstid. Og så, det var sådan lidt større skovområde, ikke lige her i Svedsøens bred, men i nærheden. Og der gik vi så det systematisk igennem fra den ene en til den anden, sådan der i januar måned, hvor bladene af træerne, der ville man hurtigt kunne se en større rede. Og der fandt vi også reden i løbet af et par timers søgning en formiddag. Øvrigt sammen med nogle af de tyske ørneeksperter, som var på besøg og hjælpe os med det. Hvad gjorde I for at holde redestedet hemmeligt? Vi fortalte det ikke til nogen. Men der var sådan, at der gik en skovvej tæt forbi, ikke tæt forbi, men sådan indenfor, at man ville kunne se reden fra skovvejen. Og så blev det aftalt med amtet, at der i henhold til naturbeskyttelsesloven kunne opsættes et skilt om, at man kunne afspærre skoven, så folk måtte ikke gå ind i skoven i yngleperioden. Og det skete så efter aftale med skovejerne og amtet dengang. Er det stadig nødvendigt at beskytte redestederne? Det kommer an på, hvor det er henne. Altså, der er jo rigtig mange havørn i Danmark nu. Når vi tænker på, at der i 1996, der var der 2-3 reder i Danmark, og nu er der 120 eller sådan noget. Så derfor så kan man sige, at der er ikke den samme beskyttelsesbehov længere. Men hvis man vil have havørn til yngel succesfuldt, så har den brug for ro omkring reden. Og jeg vil sige, i hvert fald måske 200-300 meter omkring reden, der bør der ikke være for meget færdsel lige i starten af ynglesæsonen i hvert fald. Så derfor så bør man ikke sådan snakke for meget om, hvor rederne er henne. Havørnene starter allerede i november-december på redebygning, reparation eller udbygning af reden. For et nyt ørnepar gælder det om at finde et godt føgesøgningsområde, hvor der samtidig er mulighed for at bygge rede i et gammelt og stort træ i et tilstrækkeligt roligt og uforstyrret skovområde. En af de markante erfaringer, vi kan drage efter de første 25 år efter genindvandringen, er,
at langt den overvejende del af ørnene vælger private småskove frem for større offentlige skove, hvor der typisk er mere forstyrrelse for publikum. En havørnered varierer i størrelse, man kan let blive 1,5 meter i diameter og i højden, og nogen kan veje over 0,5 ton. I perioden januar og februar hører man også havørnens karakteristiske territorieskrig, hvor de melder ud til omverdenen, at her bor vi, og vi vil ikke forstyrres. I denne periode ses ørneparret ofte sammen, og de parrer sig mange gange. Nu er reden klar til indflytning. I perioden fra sidst i februar til sidst i marts lægges der 1-3 æg med 2-5 dages mellemrum. Rugningen starter efter første æg, og begge ørnene ruger, dog mest hunden. Klækningen sker ofte i sidste halvdel af april efter 36-42 dages rugning. Selvom der er aldersforskel på ungerne, sker det ofte, at også unge nummer 2 overlever, og enkelte gange også unge nummer 3. En nyklækket havørneunge er virkelig nuttet, helt hvid med et stort hoved og kæmpe fødder. De første uger fodres ungen eller ungerne meget omhyggeligt med små bidder af de gamle ørne. Men allerede efter 5-6 uger afleveres der bare en hel fisk eller fugl, og nu må ungerne selv lære at pille bytte fra hinanden. Ungerne vokser meget, så hurtigt, at det i starten næsten kan ses fra dag til dag, og det nuttede går hurtigt af dem. De første uger er der altid en af de gamle ørne på reden for at beskytte ungerne mod ravne, kraver, skovmor med mere. Senere i forløbet er ungerne så store, at de stort set kan forsvare sig selv. Der var faktisk ret meget liv lige her, da vi var. Ja, det var det. Det var utroligt, at der kom. Der kommer en skarv mere der. Ja. En ørnered er ikke vellugtende. I den flyder med knogler, fiskeben og halvspiste byttedyr, som alt sammen giver en livlig duft. Ofte lægger de lokale rovdyr som ræv og grævling vejen forbi under reden, for der er tit rester, som er tabt ud over kanten. Ungerne er i reden i 70-80 dage, hvad enten det er storm, regn eller banesol. Ofte er reden placeret, så der ikke er anden beskyttelse mod sol og regn end eventuelt en beskyttende vinge fra mor eller far. Men som ungerne vokser til, er de ubeskyttede, og man kan opleve et par søstærke unger i en kraftig forårstorm, et par pustende og svedende unger uden skygge på en bagende varm forsommerdag. I den sidste periode i reden begynder ungerne at klatre rundt i redetræet og lave flyveøvelser. Flyveøvelserne intensiveres frem mod det tidspunkt, hvor ungerne første gang kaster sig ud i luftrummet og håber, at vingerne bærer. De efterfølgende måneder er de allerfarligste i en havørns liv. Med det samme oplever de, at de absolut ikke er velkommen i denne verden. Fra dag et bliver de kraftigt mobbet af alle omkring dem, altså bortset fra far og mor. En havørn bliver per automatik generet, udskilt og mobbet af alle kravfugle og andre rovfugle. Jeg selv et par gravænder kan lave fælles udfald mod en havørn som et par jetjager mod en bombefly, har jeg set. Og så skal de lære at jage. Forældrene sørger for bøfferne de første par måneder, men derefter skal de sørge for sig selv. Og det er svært at lære. Byttedyrene giver sig jo ikke frivilligt, og ådslerne er der ikke mange af. Dødeligheden blandt helt unge havørne er stor, og mange ørne når aldrig selv at blive forældre. En hund kan yngle allerede som 3-årig, hvor hannerne normalt først er yngleklar som 5-årig. Hvis man ikke er fuglekyndig, hvordan ser man så, at det er en havørn, der er i luften? Altså havørnen, den er også blevet populært, blevet kaldt for den flyvende dør. Og den er jo, altså, det er sådan ved de fleste rovfugle, at hunden er størst, og hannen er mindst. Og hannen, den har et vingefang på cirka 2 meter, og hunden har måske 2,20-30 meter stykker. Så man ser en han og en hund flyve sammen. For eksempel i en kikkert, så kan man ofte se, at den ene er større end den anden. Hvor langt kommer de omkring, sådan nogle havørne?
Jamen, nu kalder man den havørn, og det kommer måske også fra tysk fra seeadler, hvor ordet see, det både gælder hav og sø. Så den findes altså både ved saltvand og ferskvand. Og det er lige fra søer langt ned i det centrale europæiske, i Ungarn og Tjekkiet og sådan nogle steder, og så helt ud til det nordlige Skotland og Shetlandsøerne og sådan nogle steder. Der findes der også og langs den norske kyst, så de er utroligt tilpasningsdygtige, og de findes fra de varmeste områder i sydlige Grækenland og Tyrkiet, helt op til Grønland. Hvordan finder de deres bytte? Jamen altså, havørnen spiser både ådsler, det vil sige altså døde dyr, den finder, og så fanger den selv bytte. Og man siger her i de her breddegrader, hvor vi er, der består havørnens føde om sommeren langt mest af fisk, og mindre grad af fugle. Om vinteren er det mere omvendt, der er det mere fugle, end det er fisk. Men begge dele fanger den i og ved vandet. Altså fisk fanger den. Den dykker ikke ned under vandoverfladen, men den fanger dem sådan lige under vandoverfladen, ved at stikke kløerne ned i dem og fange dem på den måde. Og fugle kan den både fange i luften, men ofte tæt ved vandet, og det er typisk ænder, blishøns og måger. Havørnen kom som nævnt tilbage til Danmark i midten af 1990'erne, og bestanden er bare steget og steget. Også andre ørne er kommet tilbage i den danske natur, om end ikke i samme omfang. Kongeørnen ynglede første gang i 1999 og fiskeørnen i 2006. Begge arter er stadig ikke etableret med mere end 4-6 par. Nu taler du om det her meget store område, hvor den findes. Hvad er det specielt ved det danske landskab, der gør, at den er blevet haft så stor succes? Jamen altså, det danske landskab er et super landskab til havørnen. Det er der også mange andre landskaber. Det er den norske vestkyst for eksempel også, hvor der er så fiskerigt. Og der er masser af vandfugle også deroppe, den kan spise. Men altså, kombinationen af de lavvandede kyster med store mængder af andefugle og måger året rundt, gæs ikke mindst, som jo er blevet rigtig almindelig senere år, og så fisk i ferskvandene og ude langs kysten, hvor de jo fanger hornfisk og sådan noget om foråret. Så det er grunden til, at det er meget føderigt, og så er der rigtig mange skove, hvor de kan anlægge rederne. Så det er et rigtig fint landskab til havørnen. Selvom det er tæt befolket i Danmark, så finder havørnen sine steder, hvor der er ro nok. Hvad trusler er der mod havørnen? Ja, nu har det jo været for nylig nogle historier om fugleinfluenza, og så altså den har egentlig ikke rigtig nogen fjender fra naturens hånd. Den har sådan set kun fugleinfluenzaen, og så kan den jo selvfølgelig dø af andre sygdomme og sult selvfølgelig. Ikke? Og altså der er jo, havørnen er jo 4-5 år før den yngler første gang, og der er ikke alle, der bliver så gammel, så der er selvfølgelig en del, der dør inden. De fleste ørne, de dør faktisk inden de bliver 5 år. Det er naturlige årsager, og så kan det selvfølgelig også være det, man kalder menneskeskabte årsager. For eksempel, at de kan flyve ind i en vindmølle, eller måske en elmast, en elledning, eller den slags ting. Hvor mange havørn tror du, der er plads til her i Sønderjylland? Ja, altså, så vidt jeg ved, så har vi omkring 10 reder her i det gamle Sønderjylland lige nu. Og der er nok plads til nogen mere. Altså, hvor mange skal jeg ikke kunne sige, men måske en 5-10 stykker mere efterhånden. Men det går lidt langsomt med bestanden hernede. Der er rigtig mange havørn. For eksempel er der jo her i efteråret set op til 40 styk, som sover i en skov ude ved Jerpsted. Så der er rigtig mange havørn her, men det er ikke nødvendigvis nogen, der har reddet her. Det er typisk ungfugle, som kommer fra måske hele Jylland og Slesvig-Holsten og Fyn også. Hvad er dine forventninger til ørnens fremtid i Sønderjylland og i Danmark som helhed? Jamen, den ser ganske lys ud, fordi det er jo ikke bare noget, som jeg skønner ud fra, som et skud fra hoften. Det er simpelthen sådan, at det har bevist, det beviser, hver eneste år finder vi flere og flere havørne rundt omkring i Danmark, og den er ved at blive, selvom det ikke er alle folk, der synes, de har set sådan en, så er den altså for kendere, der er den faktisk ved at være ret almindelig, og man ser den rigtig mange steder, hvis man går de rigtige steder. Og her i Sønderjylland, der kan vi anbefale Vadehavet, vi kan anbefale Sydals Flensborg Fjord, men også søerne på Nordals, her ved Hostrup Sø for eksempel, som vi står her, som er bag ved mig, men også op omkring Haderslev ved Haderslev Dam og Haderslev Fjord og Haderslev Næs er gode steder at se havørne. I fremtiden forventes der altså endnu flere havørne. Når du færdes i naturen, især i områder nær vandet,
Kig op en gang imellem. En havørn med et vingefang på 2-2,5 meter er ikke lige til at overse.